fik altid fortalt, at det var for en kort stund. Og nu skulle jeg til det igen. 25 år efter. Når dørene lukker og lyset forsvinder. Når man har et enkelt øjeblik. Hvem er så vores nærmeste? Når man er drevet på flugt. Har vi så været der for hinanden? Værdsætter vi? Elsker vi? Husker vi? Vores tætteste? Jeg føler det helt blevet taget fra mig, og nu er jeg på vej tilbage. Midt i alt det her kaos er jeg den eneste, der føler mig fri. Ingen havde forudset det. Det ramte os alle. Biler i brand. Angrebet. Vi har alle nogen at sige farvel til. Overlever vi? Når fordomme mødes, er vi så villige til at enes. Jeg er på vej hjem. Jeg ser mig selv. Jeg er ikke længere alene. For mig er krigen min hjemkomst.